Vi klarer det. Okay. Ja, tak. Det er en enkelt fugl, kom nu. Nå, fuck, der var også en giant. Der er en mine. Vent. Ja, der er en mine. Ja. Ja. Jeg kunne ikke bare stå der og vente. Så fyrer han jo ud. Jeg prøvede at komme væk. Der er en enkelt mine der midt i det hele. Der er no fucking way, Mads. Din fucking idiot. Den er midt ud i det hele. Den kunne ikke være mere obvious. Jeg sagde den der. My god, jeg... Hvorfor var han der? Jeg håber du bliver ramt af lyn eller kvæg. Nej. Åh ja, så er det tid til. Så er det tid til, at jeg fucking bare smadrer det. Der er en fucking bracken. Jeg sidder bare her i hjørnet og fucking tager min sidste wank, inden jeg går ud. Min flashlight er snart død, så lige om lidt. Når den dør, så YOLO'er jeg det bare rundt. Okay, nu klar. Nu klar. Det er ikke særlig godt. Jeg troede, jeg skulle der fuck det op, sygt. Jo. Jeg tror, du hørte forkert. Ja, det er derfor, jeg sagde hvad. Fordi jeg ikke hørte det. Nej, jeg sagde, du hørte forkert. Ja, det er derfor, jeg sagde hvad. Du forstår ikke, hvad det er, jeg putter på bordet her. Ja, det er derfor, jeg sagde hvad. Okay. Sorry, Mads. Men jeg skal have det sjovt ind i det. Nå! Men i det tilfælde. Time to learn how to fly, boys. Woo! Woo! Okay, det er epic, Yeah. Ja. The fuck? Dang. Hej! Så du tæt, jeg var? Ja. Jesus Christ. Det er sjovt, for jeg kommer hen, fordi jeg så en flashlight, så jeg kom hen for at se, om du var faldet ned i hullet. For at se, om du var død. Det var du så ikke. Indtil du bare. Så bare noget andet. Ja, men du skal også tænke på, hvor meget du dør, så vi mister jo 20 hver gang. 20%. Nej, det er rigtigt. Nej, det er ikke. Hold nu kæft. Der er endnu en mine. Dobbelt mine. Ja, men så skal jeg ikke gå tættere på den. Ja, jeg skulle lige rundt om. Nej, du kan også bare gå herud i. Det er fucking... Der er en mine her et sted her. Nej, det ved jeg ikke. Den er bag os eller Hvor stor er den her labyrint lige? Det er den største en, jeg nogensinde har set. Jeg ved det ikke. Det er en fucking idiot. Okay. Det siger du bare. Jeg brænder tilbage!
Det var sgu også en skam, mand. Ah. Det er træls. Det er for fuck's sake. Hvad fuck er jeg stadig i liv? Hej. Nej! Mit sprint løb ud, imens jeg var over den. Jeg går lige op på 2 sekunder. Det er også en god idé at gøre herinde. Jeg gør. Jeg faldt!